Tilfreds, Stine Jørgensen. Stine, I vinder rigtig, rigtig klart. Jeg har lige spurgt Sander Toft i en kamp, hvor I jo helt tæt, langt hen ad vejen, så kører I dem fuldstændig over til sidst. Hvorfor tror du, I gør det? Jeg synes, vi spiller en god kamp i anden halvleg, og der tror jeg, at vores bredde kommer lidt mere til syne end Esbjergs. Jeg synes, de er smalle for tiden, og det synes jeg godt, man kunne se en lille smule af. Nu har I så mødt det sidste af de hold, som man regner med skal slås med om medaljerne i toppen. Hvor synes du, I står lige nu inden det her slutspil? jeg synes, vi står ganske udmærket. Vi har spillet os op hele vejen igennem sæsonen, og det bliver bedre og bedre. Der er stadigvæk mange ting, som vi kan arbejde med, især når tingene spiser til, så mangler vi stadigvæk en del at få styr på. Men vores defensiv, den begynder at se rigtig fint ud. Tak skal du have. Det er håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.